Nu når man sidder ude på Kravværkløen, så kan man lige så godt lave lidt video, eller ved at redigere en video. Så jeg har lige lavet en lille video her, hvor shotcams sekvenserne bliver klippet sammen. Så det er både nogle, I kender til, hvis I har set mine videoer, men også nye. Så kommer lige nogle forskellige shotcam videoer. Og så må vi se, om der kommer nogle kraver. Men I må også meget gerne like eller abonnere på kanalen. Her er nogle videoer, hvor det ikke lige lykkes. Jeg synes, det er spændende at bruge shotcam til at komme hjem og undersøge, hvad er det, der ikke lige lykkes for en den dag. Her er nogle sekvenser, hvor de fleste er vist på de videoer, jeg har lagt op, men på kravjagt, som er nok pt. Min yndlingsjagtform. Den her video er taget med telefonen. Det var en morhundregulering, hvor jeg stod for den her gruppe, der også stod. Den video her er optaget med Tactic Cam. Fin kvalitet. Synes bare, at den har lidt problemer med, at jeg kan indstille den rigtige dot, altså den røde dot ordentligt, i forhold til shotcam. Tak fordi du så med. Tryk på abonnement, så følger du kanalen.